Du lytter til en podcast fra Omlyd. Du kan finde flere programmer på vores hjemmeside omlyd.dk eller på facebook.com/omlyd. God fornøjelse. Nu placerer jeg nummer 7 ovenover kronchakret. Velkommen til Omlyds 6. magasin. Som du kan høre, er vi denne måned blevet klanghealet. Det vender vi tilbage til senere i magasinet. Mit navn er Søren Kjær. Og jeg hedder Maja Sejstrup Landgren. Og vi vil guide dig igennem denne måneds 4 indslag. Vi har snakket med Torben Sekov, som lever af at lægge stemme til figurer fra tv og indlæse lydbøger. Det handler nok om, at man for det første ikke sjusker. Du kender måske hans stemme som fortælleren i Teletubbies eller Ariels far i Den Lille Havfrue. Vi skal også snakke med præsten Erik Møller, som fortæller om, hvad helvede er for et sted. Det er efter sigende et sted, man nok vil have svært med at skulle reklamere for i rejsebyråerne. De vil have det lidt nemmere med himlen. Men først skal vi have et genhør med Oliver. Han har besluttet sig for, at han vil være mand i stedet for kvinde, og i sidste Omlyd-magasin var han lige begyndt på hormonbehandling. I det her magasin fortæller Oliver om, hvordan det hele begyndte, da han forsøgte at tage sit eget liv. Jeg har mistet mit hår, jeg har fået lidt højere tændinger, så det er blevet sådan mere maskulin. Jeg lugter mere. Min stemme kan få lidt mere op en gang imellem. Jeg har nemmere ved at få muskler. Det er nemmere at træne. Jeg har tabt mig sådan på hofterne. Og ja, min kæreste siger, at jeg stikker lidt, men jeg tror ikke, det er særlig meget. For en måned siden gik Oliver i puberteten for anden gang. Denne gang forandrer hans krop sig ikke fra barn til voksen, men fra kvinde til mand. 20 år gammel forsøger Oliver nu at vende sin virkelighed med hormoner, som han får sprøjtet direkte ind i årene. Sidste forår levede Oliver ikke som dreng, men som pige. I gang med at få sin studenterhue på en kostskole i Jylland. Jeg selvskadede meget. Det har jeg gjort siden jeg var 16, sådan on-off. Og så havde jeg en spiseforstyrrelse, så jeg var også mega tynd. Og så var jeg bare så forvirret over mig selv, fordi jeg prøvede så ihærdigt at være en pige. Og det var egentlig det hele handlede om, at jeg havde prøvet så meget at være noget, jeg ikke var. For jeg havde prøvet at skæmme puls over, og det duede ikke. Og jeg kunne ikke få mig selv til at hænge mig selv. Jeg ville ikke have nogen fan, var bare sådan hang og dinglede et sted. Det kunne jeg ikke. Og jeg boede som sagt på en kostskole i den nyeste bygning lavet af beton, hvor jeg havde mit eget badeværelse, som også var mit safe place. Der kunne jeg altid gå ind, og så kunne jeg sådan lukke døren. Det er et lille rum, så følte jeg mig tryg derinde. Men det er også et lukket rum. Så jeg kom til at tænke på det der, men jeg kunne ikke hænge mig selv med kvæle. Hvordan kunne man... ligesom i en bil, der har de jo folk slået sig selv hjemme på et udstødning til bilen. Så jeg besluttede mig for at kvæle mig selv med røg. Så jeg satte ild til nogle ting inden for min badeværelse. Min bademåtte og et håndklæde og det forskellige. Ikke særlig meget ild, men det var røgen, jeg skulle bruge. Og så lukkede jeg døren. Og hvad skete der så? Jamen, det var midt om natten. Så sørgede jeg for, at brandalarmen gik i gang, fordi at, jeg tænkte, der er ikke nogen, der skal komme til skade til det her andet end mig. Og der var en eller anden i mig, der sagde, at hvis der er ild, så skal folk vide, hvor det er. Så det skal ikke komme ud af kontrol, det her. Så jeg sørgede for, at den gik i gang, og det gjorde den, så lukkede jeg døren. Og så var det bare om at hoste helt af helvedes til. Og kroppen blev den ville have ilt, så jeg kom ud på min egen lille gang i håb om, der var noget ilt derude, men der var der ikke. Og folk havde jo opdaget, at det var inde ved mig, så folk hamrede løs på min
på min dør, på mit vindue, og prøvede at sparke døren ind, har jeg senere fået at vide, det hørte jeg ikke rigtigt, og de råbte mit navn, og sådan noget. De var jo kun sådan en meter væk fra mig. Der var bare en dør i vejen. Og jeg lå på gulvet, og jeg kunne simpelthen ikke gøre det imod dem. Jeg kunne ikke lade mig selv dø her, hvis de var sådan så tæt på. Jeg tænkte på, hvis det var mig, der stod derude, og der kun var en meter, det ville være forfærdeligt for dem. Så jeg rakte ud efter døren og tænkte mig sådan lidt om, at enten, jamen, så skulle jeg 5-10 minutter mere, så havde jeg ikke kunne komme ud. Jeg kunne ikke komme op og stå, men jeg fik sådan lige åbnet døren, som man skulle åbne indenfra. Og så kom de herud. Det kunne jeg ikke gøre imod dem. Det kunne jeg ikke. Det var alle mine venner. Det var jo kostskole. Det er jo dem, man sidder og spiser med hver dag, og det er jo en familie næsten. Fordi man sidder og spiser aftensmad og frokost og morgenmad og aftenkaffe og alt muligt. Så de er jo venner og det, man bor med. Jeg havde gået så meget op i mit udseende. Jeg havde gået så meget op i, at jeg skulle tabe mig, jeg skulle være så feminin og præsentere mig på den måde. Og efter selvmordsforsøg, så havde jeg der havde jeg ikke særlig med overskud. Så det der med at gøre noget ud af mig selv, det skete bare ikke rigtigt. Og jeg følte mig bare så ussel og så uschammerende. Så jeg gik i meget som mit gamle løse tøj, jeg havde gået i før i tiden, som jeg var gået væk fra. Og jeg begyndte at overveje, men ja, det er jo det her, jeg er tilpas i. Hvorfor skal jeg gå i noget tøj, jeg er utilpas i? Fordi jeg får det jo dårligt at gå i det. Hvordan kan jeg passe ind i det her tøj, som jeg så gerne vil gå i? Fordi jeg føler ikke, at jeg kan være hvis jeg skal være en pige, så kan jeg ikke være det i det her. Og det var der, så jeg begyndte at overveje, måske er jeg slet ikke en pige. Måske er der en grund til, at jeg kan lide det her tøj. Måske er der en grund til, at jeg kan lide at være på den her måde. Jeg havde lidt overvejet det flere år tidligere. Og så min kammerat, der jeg havde gået i folkeskole med. Og sådan, at det var noget, jeg havde tænkt over før. Men jeg havde ikke ladet det blive noget konkret. Fordi jeg skulle være sikker på, at jeg ikke var en pige først. Og nu blev det noget konkret. Nu tænkte jeg, hvad nu hvis jeg faktisk er en dreng? Hvad nu hvis? Fordi kan det gøre, at jeg får ro på mig selv? Kan det gøre, at jeg bliver glad? Og så var det med at være naturlig. Det er at være drenget. Du kan sagtens være en pige og være drenget, men for mig var det, så er jeg måske en dreng. Siden Oliver tog den beslutning, har han levet som en dreng og startet i hormonbehandling. Han har nu fået hormoner i en måned og kan allerede mærke forskellen. Det er sjovt og spændende. Det er også skræmmende, fordi nu sker der en masse forandringer, jeg ikke kan styre. Jeg kan bare vente på, at der sker et eller andet. Men det er sjovt, og samtidig er det også mest vigtigt, at det er meget naturligt for mig. Det er sådan lidt, selvfølgelig skal der ske de her ting. Selvfølgelig de giver der god mening i alt det her. Altså, det er ikke... det er jo en pubertet, jeg skal igennem, men det føles sådan ikke nær så skræmmende som og ubehageligt som den første. Jeg kan ikke styre, hvornår min stemme går over. Jeg kan ikke styre, hvornår forandringerne kommer, og i hvilken rækkefølge de kommer. Så det er bare det der med ikke at helt have kontrol over situationen. Fordi før der kunne jeg sådan tælle ned til jeg begyndte på hormoner, der kan man tælle dage ned. Og her, der kan du ikke tælle ned til noget. Du kan bare vente. Indslaget var produceret af Hiva Ahmadi og Andrea Bødker. I næste magasin kan du høre med, når Oliver har fået fjernet sine kvindebryster. Nu kommer der endnu en genganger fra sidste magasin. Der snakkede vi med præst Erik Møller om, hvad himlen er. Denne gang tager han os med ned i helvede. Ja, jeg er klar. Må man godt? Vi snakker lidt om det er fint nok at snakke om djævlen og helvede og alting. Eller om det altså det er sådan off the record, men bare sådan om der er noget man ikke skal sige eller sådan. Nej, der er helt. Der er talefrihed. Og kirken her, bygningen her er ikke mere hellig end at den kan godt tåle, hvis jeg nu siger i hele hule helvede. Altså bare rolig. Og hvis du kommer til at sige for satan, så er der fuld tilgivelse. For nu er det der vi er henne, ikke? Yes.
I sidste Omlyd-magasin kunne du høre præsten Erik Møller fortælle lidt om himlen. Vi blev hængende hos Erik og tog elevatoren helt ned i kælderen for at sætte nogle ord på himlens modstykke, nemlig helvede. Hvad er helvede? Det er noget rigtig modbydeligt noget. Altså, helvedes historie er næsten lige så lang som himlens historie. I menneskenes historie. Altså, eller historien om helvede er næsten lige så gammel som historien om himlen. Fordi himlen var der først. Himlen var der først. Nu taler jeg igen sådan mytologisk. Himlen var der først. Gud var før djævlen. Og da man så synes, nu skal vi have Gud puttet i en kasse, så han er i himlen, ikke? Hvor skal vi så gøre djævlen, når han begynder at optræde? Ikke? Ham putter vi i en anden kasse, og den er i hvert fald underordnet, så det er retningen nedad, ikke? Og det er helvede. Det er efter sigende et sted, man nok vil have svært med at skulle reklamere for i rejsebureauerne. De vil have det lidt nemmere med himlen. Det vil være svært at skulle sælge produktet til mennesker, fordi vi vil nok helst ikke forestille os at være et sted, hvor man bliver pint i evighed. Det synes vi, det lyder rimelig sadistisk. Eventuelt grillet, ikke? Over en sagte ild, som dog trods alt gør ondt. Og hvad man ellers har af forestillinger. I kan gå ind i gamle kirker, landsbykirker rundt omkring, så kan I se nogle kalkmalerier. I kan google kalkmalerier, ikke? Så skal I se billeder af helvede, sådan som folk i middelalderen forestiller sig. De kan have sådan noget med en djævel, der lukker sit kæmpe gab op, og så kommer der folk ind, og de bliver pint, og der er små djævle, som piner og blærer dem. Og en gang imellem, så ser man en engel, der lige hiver en ud, ikke? Der er en logik i at sige, hvis jeg opfører mig ordentligt, så får jeg gaver. Det er det, man siger til børn juleaften, ikke? Så kommer julemanden. Hvis jeg opfører mig dårligt, så sker der det frygtelige. Altså den logik, som jo ikke har en kæft med kærlighed at gøre. Der er jo ikke noget, der hedder noget for noget i kærlighed. Men det er der i meget andet af det, vi beskæftiger os med. Det er der i handel. Noget for noget. Det er der i mange venskaber. Hvis vi skal blive ved med at være venner, så er det din tur til at give bajer, ikke? Og så videre, så videre. Og den der logik, den har man taget med ind i sine religiøse forestillinger. Der er så mange forestillinger om et sted for det gode og et sted for det onde. Et sted, vi har fortjent at komme, og et sted, vi ikke har fortjent at komme. Og det hænger sammen med at være menneske. Fordi sådan er vores virkelighed jo. Det er hæsligt, at det skal være sådan. Vi ved godt, hvad helvede er fra vores eget liv. Vi ved også, hvad kærlighed er. Det vil sige, hvis vi så skal sige, sådan lidt mere religiøst forstået, hvad er helvede? Det er sikkert noget i retning af Syrien lige i øjeblikket. Afghanistan. Eller hen i familien Olsen i den og den gade, hvor faren han misbruger sine børn. Det er helvede. Der hvor helvede er, det rimer lidt på hades, det græske ord for helvede, ikke? Hades, det hades i helvede. Der er meget had i helvede. I himlen er der meget kærlighed. Det virker som om, du kan konkretisere ret godt, hvad helvede er på jorden, hvorimod himlen det bliver sådan noget abstrakt. Er det ikke lidt skræmmende, at helvede det er så manifesteret på vores klode? Du har fuldstændig ret. Det er dybt skræmmende. Jeg bliver nødt til at være konkret, og jeg bliver nødt til at være virkelighedsnær. Jeg bliver nødt til at være sådan, at jeg kan sige, jamen, hvad er det, jeg kan iagttage? Jeg kan desværre iagttage rigtig meget lort. Rigtig meget lort. Men og så vil jeg have lov at sige, tak Gud, jeg har faktisk oplevet det modsatte også. Og jeg oplever det indimellem dagligt. Ikke? Men det onde har det med at tage musikken fra det gode. Det er ikke særlig børnehaveagtigt, det her, hva'? Nej, vi kommer lidt op i stigen. Helvede, det er også der, hvor jeg bliver mobbet. For søren da, det ved mange børn noget om.
lagde mærke til, at jeg sagde for Søren, det var i stedet for at sige for Satan, ikke? Det er også at blive mobbet. Det er jo helvede, det er, at man ikke kan få lov at være til som den, man er. Fordi der er nogen, der absolut vil bygge noget op omkring en for at afskærme en, ikke? Så man bliver hindret i at være glad. Ikke? Det er noget, børn ved noget om. Jeg er ked af det i dag, fordi jeg får ikke lov at være glad. Der er ikke noget, der er bedre end glade børn. Der findes ikke noget bedre end glade børn. Og hvor er det ulykkeligt, at der er så mange børn, der ikke er glade. Men det er fordi, de oplever at være i helvede. Ikke? Prøv at undgå at leve jeres liv, sådan at I synes, I er i helvede. Lad være med at ryste hinandens samvittighed. Gør det gode. Vær kærlige. Husk, at kærligheden er det største af alt. Hvis vi kan sige, at der er ikke noget større end kærlighed, så taler vi sådan, som vi skal. Det helvede, det onde og helvede og sådan, kan ikke være større end kærlighed. Og det kan man så gå og grunde over resten af sit liv. Og jeg er altså nået frem til, og det har jeg været i mange år, og jeg øver mig dagligt på at holde det ved lige, at kærligheden er størst. Indslaget er produceret af Mikkel Rosendal og Niklas Ernst. Og nu skal vi til klanghealingen. Daniel Niebuhr er taget ud til healeren Lone Clemmensen. Her skal vi se på den specielle behandlingsform, hvor man forsøger at helbrede ved hjælp af tonerne fra metalstænger. Nu placerer jeg nummer 1. Den placerer jeg på højre ankel. Nu tager jeg nummer 2 og placerer på højre knæ. Jeg hedder Lone Clemmensen, og jeg er Tai Chi-lærer, spirituel lærer, Qigong-lærer, mindfulness-lærer, meditationslærer, shiatsu-terapeut og klanghealingsterapeut. Nu tager jeg nummer 3 og placerer på højre hofte. Nu tager jeg nummer 4 og placerer på højre håndled. Jeg laver også klanghealingsmassage, hvor jeg har nogle klokker, som jeg bruger fra Maya-systemet, Maya-kulturen fra Sydamerika, hvor der er 13 toner. Så jeg har 13 stænger på nogle træblokke, der placeres på kroppen, på alle de store knogler rundt, hvor man starter fra den dybe tone til den lette tone. Hvor det også er en afbalancering, men hvor folk de virkelig kommer ind i en dyb ro. Tager jeg nummer 5 og placerer på højre albue. Tager jeg nummer 6 og placerer på højre skulder. Klanghealing, som jeg udfører, opdagede jeg i 2007, hvor jeg var på rundrejse i Australien, hvor jeg kom til Byron Bay, hvor der var en kvinde, der hed Elvira, som gav de her klanghealings. Og det tænkte jeg, det ville jeg gerne prøve. Så jeg kom op på hendes briks, og hun begyndte at spille, og jeg kunne bare mærke, at jeg kom i sådan en dyb tilstand, som jeg aldrig nogensinde havde været før. Og jeg har prøvet rigtig mange behandlingsformer, og jeg tænkte, de klokker, dem skal jeg have med hjem. Dem skal jeg have med hjem til Europa. Dem skal jeg have med hjem til Danmark. Og det fik jeg så. Og hun lærte mig at spille på dem. Og vi har været via Skype, når jeg har haft behandlinger. Så en reel uddannelse har jeg ikke haft i dem, men jeg har haft en personlig mentor. Men jeg er den eneste i Danmark og den eneste i Europa, der har de her stænger.
Nu placerer jeg nummer 7 ovenover kronchakret. Nu placerer jeg nummer 8 på venstre skulder. Så vil du kunne mærke dig selv på et meget dybere plan. Du kan mærke, at du bliver afslappet, du bliver balanceret, du kan mærke, at du har mere energi, du har mere overskud. De eventuelle symptomer, du har, de er væk i løbet af 0-5 dage, hvis det er en mindre sygdom. Selvfølgelig, hvis det er noget kronisk, så tager det ofte nogle behandlingsture. Nu placerer jeg nummer 9 på venstre albue. Nu placerer jeg nummer 10 på venstre håndled. Nu placerer jeg nummer 11 på venstre hofte. Jeg vil gerne give folk redskaber til at kunne helbrede sig selv. Fordi det er den eneste måde, hvor man kan komme helt ned til roden af de problemer, som man har, og få skabt balance. Vestlig medicin har det med at lave blokader. Så når man får medicin, så går de ind og blokerer nervesystemet, så synapserne ikke kan snakke sammen, så man ikke mærker smerten. Og derved opstår der bare andre problemer i kroppen på længere sigt. Det er ligesom, når man fjerner ukrudt ude i en have. Hvis man kun fjerner det i toppen, så gror rødderne et andet sted hen. Nu placerer jeg nummer 12 på venstre knæ. Nu placerer jeg nummer 13 på venstre ankel. Og det var Daniel Niebuhr, der havde produceret det her indslag. Og nu til det sidste indslag i denne omgang. Vi har taget en snak med Torben Sekov. Han er stemmen bag mange af vores barndoms tegneseriehelte, og han har indtalt utallige reklamer over 700 lydbøger. Vi har spurgt ham om, hvordan man kan fortælle historier og lave billeder med stemmen. Det handler nok om, at man for det første ikke sjusker, og så handler det om at ikke tale for hurtigt. Man skal hele tiden tænke på, at folk hører det jo kun én gang. Så det kan godt være, at man har en masse på hjertet ved sige en masse ting, men altså det skal være sådan, så folk kan nå at opfatte det. Og så handler det også om at kunne bruge sin stemme. Det lærer man jo efterhånden, ikke? At kunne bruge sin stemme, hvor man kan begynde at gøre den lidt, sætte lidt luft på stemmen og lave sådan forskellige ting, så det bliver sådan måske lidt lækkert også, ikke? Jamen Torben, jeg er faktisk helt ny. Jeg har ikke prøvet at lave radio før. Okay. Så jeg tænkte på, at du måske kunne guide mig lidt igennem interviewet, for jeg tænker, at du er blevet interviewet en del, og du har vel også Ja, jo. Altså, jeg er der blevet interviewet en del gange, men det gør jo ikke, når folk hører det første gang. Så. Nej, det må de gerne. Så det er jo det. Så, hvor tæt skal den her på, tror du, for at få god lyd? Jeg tror, det er godt nok sådan. Sådan her? Altså, den der lille mus der, den behøver ikke at komme tættere på mig, tror jeg. Folk skulle lige se den her. Det ligner sådan en plysbjørn. Det er mange lydbøger. Jeg har nok læst omkring en 700. Jeg tror. Som i gamle dage, da jeg startede i 76, der læste jeg også for det, der hed dengang Statens Bibliotek for Blinde. Dengang var det jo mest beregnet lydbøger til svagtseende og blinde, men det er det jo slet ikke mere. Altså det er almindelige mennesker, masser af familier, som tager på ferie, og som har sådan nogle lydbøger med, ikke, så børnene kan blive pacificeret, ikke, bagved. Og også mange, der tager på ferie, selv voksne, som ligger ved stranden, poolen og noget andet, og så læser bøger. Han var et modbydeligt lille væsen,
Han padlede afsted i en lille båd med sine store flade fødder, mens han stirrede med sine blege, selvlysende øjne og med sine lange fingre fangede blinde fisk, som han spiste rå. Han spiste overhovedet alle levende væsener, selv orker, hvis han kunne fange dem og kvæle dem uden kamp. Han ejede en hemmelig skat, som var kommet i hans besiddelse for mange år siden, mens han endnu levede i lyset. Det var en guldring, der gjorde sin bærer usynlig. Jeg ved ikke, jeg har altid fået krimierne, og så har jeg læst en del ungdomsbøger. Det er jo så heldigt, at jeg har jo læst, eller ikke alle bøgerne af, af Dennis Jürgensen, men jeg har læst måske 3/4 af hans bøger ind, fordi han vil gerne have det mig, der læser dem. Krimier kan jeg godt lide, romaner, ikke? Altså, og jeg har jo læst mange af i den senere tid med Camilla Läckbergs romaner. De fleste af hendes har jeg læst ind. Kunsten er ligesom at sige, jamen i stedet for at træde frem foran og være den, der, så folk hører en stemme og siger, nå, jamen det er der Torben Sekov, der laver det der, eller det er en anden skuespiller, og sådan noget, som folk kender og laver det der. Så er kunsten, at det ligesom, at det bliver sådan, kommer ind af bagvejen, når man sådan, at det bare lytter. Der er sådan en engelsk narrator der det hedder, jeg ved ikke, om man kender ham, David Attenborough. Han lavede mange reportager og sådan fra Afrika og naturfilm der. Og det var faktisk, som om han næsten altid sad bag en busk og selv, altså nu ser vi, der kommer det og det og det. Og så om lidt, så vil den der gå derhen. Altså, hvor man ligesom var med på rejsen, ikke? Men ikke tog over og sagde, jamen så om lidt, så kommer den og den og den hen, og så sker der det og det, hvor ligesom, det bliver for meget, ikke? Men hvor man ligesom ligger bag billederne. Til gengæld så har jeg lidt frit slag, når jeg laver, Dennis Jürgensen-bøger, fordi han vil gerne have, det vil forlaget gerne have, at den får lidt mere, så der får den altså lidt på alle tangenter der. Og det er jo sjovt til en forandring, ikke? Altså at få lov til at gøre det så, ikke? Der bliver sådan lidt mere, der bliver kælet lidt mere for hvad skal man sige, stemmedetaljerne der, ikke? Og skabe nogle figurer der, ikke? Og kunne lave lidt forskellige stemmer. Jamen, det kan jeg ikke gøre nu. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke, fordi der er ikke noget så forfærdeligt, som kan du ikke lige give en prøve på det, kan du ikke lige sige som det er det og det. Jeg har også lidt, hvad skal man sige, lidt og min egen ære, ikke? Altså, så det gider jeg ikke gøre simpelthen. Men I kan jo høre bøgerne. Det var den eneste ting, han brød sig om. Hans højt elskede, og han talte til den, selv når han ikke havde den hos sig, for han holdt den godt skjult i et hul på sin ø, undtagen når han udspionerede orkerne eller var på jagt efter dem i minegangene. Måske ville han have overfaldet Bilbo med det samme, hvis han havde haft ringen på sig, da de mødtes, men det havde han ikke, og hobbitten holdt i hånden en elverkniv, der tjente ham som sværd. For at vinde tid udfordrede Gollum Bilbo til gådekamp og sagde, at hvis han gav Bilbo en gåde, som han ikke kunne gætte, ville han dræbe ham og æde ham. Men hvis Bilbo slog ham, ville han gøre, som Bilbo ønskede. Han ville vise ham en vej, der førte ud af gangene. Jeg har ikke gjort en skid. Det har jeg ikke. Altså, jeg havde jo, da jeg var elev på teater, der havde jeg ikke den stemme, jeg har nu. Der var jeg jo for det første meget yngre, ikke? Og så spillede jeg sådan de der pæne unge mænd-roller der. Og så har man ikke nogen mørk stemme, så har man faktisk en lys stemme, ikke? Så det er jo ligesom det, der blev arbejdet med der, ikke? Men så begyndte jeg at læse, og så slapper man mere af, og så ligger den så i det her leje. Altså man kan så sige, noget af min teaterbaggrund bruger på den måde, at jeg jo har lært at tale på elevskolen, ikke? Jo. Hvordan gør man det? Ja, altså man har taleundervisning, ikke? Altså så man kan udtale tingene sådan bare nogenlunde rigtigt, ikke? Og så kan ligesom med vejrtrækninger, ikke? Og passe på, at det ikke bliver sådan hver gang til pause og sådan noget, ikke? Så man kan ligesom holde vejrtrækningerne inde, ikke? Så man ikke kan høre det, ikke? Og så holde kadencen hele tiden. Men kan bruge sin stemme på en forskellig måde, uden at slide på den, ikke? Fordi der er jo masser af mennesker,
der ville have en meget bedre, kan man sige, stemme, og måske også ville slippe for nogle, ikke halsbetændelser, men hæshed måske, hvis de brugte stemme på en rigtig måde, i stedet for at tale i halsen, ikke? Så ligesom tale i kroppen i stedet for. Det er ikke noget, man tænker over, når man er vant til det, vel? Men der er mange. Jeg kigger altid på folk, når jeg taler, det er jo klart, men så jeg kigger også på stemmerne, og jeg kan høre, at der er nogle stemmer, der ligger sådan kun heroppe, ikke? Der er nogle stemmer, der ligger, altså heroppe, det er så i næsen, ikke? Og der er nogle stemmer, der ligger kun i halsen. Men der, hvor jeg kan mærke, at stemmerne ligger i kroppen, det er også de stemmer, hvor der er de største resonansrum, så, ikke? Altså, fordi det er der jo meget i kroppen. Man skal bruge halsen, man skal selvfølgelig også bruge de bihuler og de ting, der er deroppe, altså de der resonansrum, man har, ikke? Men det er der, hvor kroppen ligesom bliver fyldt ud også af stemmen. Hvor ligger min stemme? Det skal du ønske dig at vide. Nej, jeg har ikke hørt den så meget nu, men den ligger. Nu har du en meget ung stemme jo. Det er der en god grund til, ikke? Jeg vil sige, at du har et godt toneleje. Jeg tror, den ligger sådan lige i den nedre del af halsen på dig. Okay. Ja, den skal lidt længere ned i kroppen. Men jeg passer ikke på stemmen. Det gør jeg ikke. Jeg ryger ikke, det gør jeg dog ikke. Jeg har et halstørklæde, men det bruger jeg ikke. Jeg lavede en forestilling sammen med en operasanger, der er desværre død nu, der hedder Ulrik Kold. Og vi var ude og lave sådan en tomandskabaret. Og så havde jeg jo, det var vinter, jeg havde tørklæde og alt muligt på. Så jeg sagde, hvorfor har du det på? Ja, jeg skal jo passe på organet, jeg skal passe på stemmen og sådan noget. Jeg skulle synge en hel masse sange sammen med ham, ikke? Og så sagde han, det skal du ikke gøre, lad dog være med det. Altså, jeg har aldrig halstørklæde, han gik altid med åbenstående skjorte om vinteren. For han sagde, der sker det, hvis du pakker dig ind, så bliver du varm, og så kommer du alligevel i et andet lokale, så tager du halstørklædet af der, og så bliver du kold på stemmen. Stemmen har meget bedre, eller halsen har meget bedre af sådan, og efterhånden at finde ud af at selv, regulere sig. Så jeg bruger ikke halstørklædet mere. Og 7-9-13, det går. Jeg bliver faktisk ikke syg. Jeg kan have noget om morgenen, ikke? Altså, for hvis jeg ikke har talt så meget om morgenen, så kan jeg godt, når jeg kommer i studiet, ikke? Så er de første, der kommer op, det er sådan, ikke? Men der går kun et øjeblik, ikke? Så er den der. Og så sidder man faktisk 4 timer og læser, ikke? Jeg sidder så 4 timer uden pause. Men Gollum havde tilbragt mange år i mørket, og hans hjerte var mørkt og fuldt af træskhed. Han smuttede bort og padlede tilbage til sin ø, der lå ikke ret langt borte i det sorte vand, og som Bilbo ikke vidste besked med. Der lå hans ring, mente han da. Altså, jeg kan huske en gang, jeg havde ret meget, arbejde, hvor jeg prøvede på en forestilling om eftermiddagen, spillede en aftenforestilling også, og så skulle jeg læse ind fra klokken 7 eller 8 om morgenen til klokken 12 og sådan noget. Og der kunne jeg mærke, der var jeg altså træt. Og der oplevede jeg nogle gange, at den kørte på automatik, at jeg havde læst 2, 3, 4 sider. Og jeg kunne ikke huske bagefter, hvad det var, jeg havde sagt. Jeg kunne slet ikke huske, hvad det var, der var sket, men jeg havde læst det rigtigt nok, fordi der var en tekniker på det. Men jeg kunne slet ikke huske noget som helst. Men sådan er det ikke mere. Det er også sket ganske få gange, hvor jeg har sagt, nej, jeg er altså ikke inspireret af, der er ikke noget at gøre. Jeg går hjem. Det har man lov til, ikke? Fordi det er ligesom et produkt, som bagefter kommer ud på en skive, ikke? Altså, så det skal der være i orden, ikke? Men jeg synes selv, at jeg er inspireret nok, når jeg er der. Og det er da klart, at der er nogle bøger, der er mere spændende end andre bøger, ikke? Det er det da. Men så må jeg bare prøve at oppe mig, når de mindre spændende bøger er der, ikke? Og så ligesom prøve at skabe noget fantasi inde i mit hoved med dem, ikke? Det gør jeg. Og så er jeg en glad mand, som synes, det er skønt at lave. Så der er ikke nogen, dybere forberedelse andet, end at jeg har læst det inden, ikke? Det har jeg. Og nogle gange har jeg ikke læst slutningen, fordi jeg vil godt ligesom selv overraskes også, ikke? Og det var Maja Sejstrup Landgren og Thomas Aagaard, der havde produceret det indslag. De små bidder af Ringenes Herre er skrevet af J.R.R. Tolkien, oversat af Ida Nyrup Ludvigsen
og udgivet af Gyldendal. Det var alt, hvad vi havde på programmet i det her Omlyd-magasin. Vi udkommer igen om præcis en måned, hvor du blandt andet kan høre mere til Oliver og mange andre spændende historier. Indtil da, så like os på Facebook, eller gå ind på vores hjemmeside omlyd.dk, hvor du kan følge med i, hvad vi ellers laver af spændende ting her på radioen. Mit navn er Søren Kjær. Og jeg hedder Maja Sejstrup Landgren. Vi høres ved.